Så det er Boss Movie 2 af en, der hedder Milex, så jeg vil gerne lige vise jer den. Men først så spektator jeg lige en anden, og så hopper jeg over på ham. Så nu fyrer vi den. Okay, let's go. Går lige lidt tid, før vi kommer i gang her. Fire in the hole! Og jeg kører med airdropperen og det der boxes der. Og han ligger en perfekt nade lige om lidt. Det er lige, når det kommer. Fire in the hole! Ja, jeg ved ikke lige hvorfor mændene de bukker, men det er også lige bare. Fire in the Perfekt. Fire in the hole! Fire in the hole! Der er sådan en smoke. Perfekt motion. Terrorists win! Jeg ved ikke lige hvad I siger til det, men det var i hvert fald ret tydeligt. Og der var også lidt B-hopscript der. Men lad os vente til næste klip. Så nu kommer der lige et lille klip med B-hopscript. Jeg ved godt, B-hopscript ikke er lige så værre som det andet, men man kan for eksempel komme hurtigere frem end de andre. Så nu kommer lige et lille klip. Counter-terrorists win! Så nu kommer lige lidt klamt klip, synes jeg selv. Fire in the hole! Jeg ved ikke, hvad man kan dele det med. Jeg tror, det er trigger, eller hvad det er. Jeg ved det ikke, men han får i hvert fald. Fire in the hole! Jeg synes bare, det var lidt klamt. Men det var det. Vi ses. Like og subscribe og comment. Del det med jeres venner. Og han ved også lige, der er en. Ses!